sørge for at være ham igen, min lille søde lille hundevalg. Bølle. Vi må endelig altid huske at like alle mine film ud på YouTube med min lille søde lille hundevalg, Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I også det. Så er den der.